ีครับดูDestiny is there, what do you mean, question is, he can't be looking here. That's his statement, I'm talking about his statement. Jeg ved ikke, hvor stand han er. Han så ud som om han svimlede. Han krydser fingre nu for Christian Eriksen, for samaritterne. Jeg ved ikke, om et år, hvor der har været så stille på fodboldstadion, og alligevel så troede man ikke, at der kunne blive mere stille, men det er der nu i parken. Her er Juli. Gemmer han. Hænder ned i ansigtet. Kære min øjeblik, jeg står ude. Kasper Hjulmand forsøger at orientere ham om situationen. Publikum forsøger sådan at gøre et eller andet. Utryk sympati. Yeah.